Det vi ser herovre bagved, det er min såkaldte brændereol. Den består af sådan lidt noget faldefærdig gammel rekvisit og sådan nogle omvendte højbede, som jeg lige kylede brændet ind i, da jeg ikke vidste, hvad jeg skulle gøre af det. Og det går jo ikke. Jeg skal have bygget en ordentlig brændereol inden vinteren. Jeg har selvfølgelig tænkt rigtig meget over, hvordan en god brændereol skulle se ud her på min grund ved mit hus, som kun består af FSC-træ. Så selvfølgelig laver jeg en brændereol, der består af FSC-træ. Det er meget vigtigt, det er noget, jeg går meget op i. Den består også af lærketræ, og lærketræ det er sådan en dejlig træsort, som mange vil kende fra terrasser. Den er vejrbestandigt, og det er en lokal træsort. Og så skal der selvfølgelig også være tag på til sidst. Skal vi så ikke bare gå i gang? Det skal vi da. Mm-hmm. Det bliver godt. Ja, tror jeg også. Som med alle andre byggeprojekter, så handler det om at komme godt fra start. Jeg vil gerne have et stabilt underlag til Sines brændereol. Så jeg har været nede i min lokale XL-byg, hvor jeg har fundet noget FSC-mærket lærketræ. Så fik jeg lavet bunden af min tofia. Den ser sådan her ud, det vil sige, at jeg har plads til to rækker brænde. Nu skal jeg lave de fire hjørnestolper, så jeg kan få lavet taget. Så bliver jeg færdig med selve grundformen til Sines brændereol. Jeg har tilføjet en hylde for oven, så Sine kan sætte noget optænding, altså små pinde, og så kan der stå nogle æblekasser. Nu mangler jeg taget, og så er vi færdige. Jeg synes, den er blevet så flot. Den her brændereol shelter til træ. Ja. Den er virkelig, virkelig fin. Og tak for hjælpen. Det var hyggeligt. Ja. Jeg tænkte bare på, mens du byggede, at det så ret nemt ud. Og jeg kom til at tænke på, er det egentlig noget, man ville kunne sige, at det kan man godt bygge selv. En familie, to voksne på en weekend. Altså, det vil jeg helt sikkert mene. Altså, jeg har jo prøvet det før, kan man sige. Ja. Og jeg starter altid med at lave en skitse, for jeg ligesom ved, hvor projektet skal hen. Så hvis familien sætter sig ned måske en weekend før og får tegnet det, taget ned i den lokale Excel-byg og får spurgt omkring nogle materialer, så kan man jo være klar, når weekenden starter, hvor man så har to dage. Så det er jo et super hyggeligt projekt. Jeg er simpelthen så glad for, at jeg endelig har fået lavet et shelter til mit brænde. Og jeg bruger jo huset her. Det gør hele familien hele året. Det er et forholdsvis nyt hus, så det er meget velisoleret. Det er isoleret med træ. Så det er faktisk ret sjældent, at vi tænder op. Men når vi tænder op, så er det virkelig vigtigt, at brændet er helt knastørt i brændeovnen. Og nu ligger det tørt lige der, hvor det skal.